Hvorfor tror du, der er sådan en stor tabu omkring incest? Måske fordi de føler skam, for det er jo meget personligt. Hun så hans kolde øjne. Hun var så skræmt, hun ikke skreg. Han holdt hende fast, selvom hun blev ved at sige nej. De siger, at alting ændres. At tiden lærer alle sår. En far misbruger sit barn og får 8 års fængsel. Synes I, det er en okay straf, eller skal det være højere eller lavere? Lav straf. Det kunne godt være 15 år. Jeg synes, det er okay, faktisk. Ja. Det synes vi, det er meget passende. Ja, passende. En lærer, fodboldtræner eller en far, der har adopteret, misbruger sit barn og får 4 års fængsel. Synes I, det er okay, eller højere eller lavere straf? 10 år. Der omkring. Jeg synes, han bør få det samme som den biologiske far. Især hvis de føler sig som familie. Altså, det er ligesom en rigtig familie, så er det ligegyldigt, om de er biologisk eller ej. Og det tager vel også lige hårdt på barnet, om det er en rigtig far eller adoptivfar. Ja. Synes I, du har samme straf? Nej. Hvorfor ikke? På grund af, at det er biologisk far, og at det er sådan noget andet. Så I synes, I skal have samme straf? Ja, helt sikkert.